Jeg har så lige færdiggjort mit AT6-projekt, hvor jeg arbejdede med fagene historie A og dansk A. Vi fik et hovedemne, som var kommunikation. Derfra gik jeg så videre og valgte underemnet, hvor jeg valgte nazistisk propaganda. Og så har jeg så problemformulering. Hvordan var Hitler i stand til at manipulere med en hel befolkning? Så har jeg som et redegørende spørgsmål, der er, hvad kendetegnede antisemitismen? Og så mine to analyserende spørgsmål. Hvordan blev jøderne fremstillet? Og dette spørgsmål har jeg valgt at besvare ved hjælp af historiefaget. Og så har jeg mit andet analyserende spørgsmål, der er, hvilke retoriske virkemidler blev benyttet i Hitlers tale, og hvad var deres effekt? Og det har jeg så besvaret ved hjælp af danskfaget. Og så videre til diskussionen, hvor jeg har mit ene diskuterende spørgsmål, som er, hvorfor virkede kommunikationen, som jeg har besvaret ved hjælp af min analyse og en historisk kilde. Ja, jeg starter så ud med at tale om mit redegørende spørgsmål, som er, hvad kendetegnede antisemitismen? Antisemitismen er et gammelt begreb, som betyder modstand eller had mod jøder. Det stammer ikke tilbage fra Nazi-Tyskland, men det har eksisteret i Europa siden oldtiden, selvom det ofte kendetegnes med Nazi-Tyskland. Til at besvare dette spørgsmål har jeg valgt at bruge fremstillingsmateriale. Jeg fandt denne kilde på hjemmesiden, der hedder folkedrab.dk. Denne kilde den er både godkendt af Undervisningsministeriet og Dansk Institut for Internationale Studier. Så med disse to godkendelser fra to så store fonde i Danmark, der kunne jeg gå ud fra, at det var gennemarbejdet materiale, hvor der er blevet lavet en ordentlig kildekritik af dem, der arbejdede med det, og derfor ved jeg, at det er troværdigt og repræsentativt. Og så har jeg lige en kort lille konklusion på spørgsmålet, og det er så, at antisemitismen i Tyskland den var kendetegnet ved, at jøderne fik skylden for alt, hvad der var sket. Og på grund af dette så begyndte borgerne i Tyskland at hade jøderne. Og så går vi videre til næste. Det er så mit første analyserende spørgsmål, hvor jeg har gjort brug af historie. Mit spørgsmål er, hvordan blev jøderne fremstillet? Til at besvare dette har jeg gjort brug af to bilag, som begge to er jødiske reklamer, eller tyske reklamer af jøder. Og her ser vi den første. Det man lægger mærke til ved dette billede er, at jøden står med penge i sin højre hånd, en hel håndfuld penge, som er rigtig meget i dette fattige Tyskland. Disse penge fører så til, at tyskerne hader jøderne endnu mere, i det at jøderne sidder på rigtig mange af topposterne, de økonomiske topposter, hvor jøderne de så derved er blevet pengegriske og bliver fremstillet som om, at de står med alle pengene i hånden. Hvis vi så går herover til højre, så ser vi et udsnit af et kort, hvor at i midten er Sovjetunionens tegn. Og det er det, som også står i redegørelsen, at man ser jøderne som landsforrædere, som er startet med at arbejde sammen med Sovjetunionen, og derved at de er gået Tyskland imod for selv at tjene penge, som er vist her på venstre side i hans højre hånd. Så går vi ned i bunden. Teksten der står er der evige jude, som så skal forstås som den almindelige jøde. Så det plakaten her siger faktisk, er at alle jøderne er pengegriske og landsforrædere. At det der er et billede af den klassiske jøde. Hvis vi så herfra går videre ned til det andet bilag, så ser vi jøden, hvordan han er placeret fuldstændig for sig selv i baggrunden. Den øverste tekst er der jude, så vi er ikke i tvivl om, han er en jøde. Vi kan se lige under ham, er der en masse ild, så det ligner, at han brænder op. Og så ser vi den vrede ho af mennesker, den vrede flok af tyskere, som har deres knyttede næver aggressivt op imod ham. Så står teksten Kriegsanstifter, som betyder, at han er krigsstifteren. Og så er der den anden tekst, som hedder, hvor der står krigsforlænger, som betyder, at
han er skyld i, at krigen varer så længe. Så er jeg naturligvis lavet noget kildekritik på disse 2 kilder. Altså, jeg ved, at begge plakater de er fra samme siden, men jeg kender dog ikke nogen udgiver. Og jeg vælger at bruge disse plakater som levn, fordi at jeg vil sige noget om, hvordan samtiden er, og derfor er det levn, der er bedst at bruge. Da jeg som sagt ikke kender noget til udgiveren, har jeg svært ved at vurdere troværdigheden. Men det jeg så gør, det er, at jeg bruger kun viden, som jeg har fra redegørelsen, altså baggrundsviden. Jeg bruger kun det jeg kan se på billedet. Der bruger jeg kun det jeg kan stå indenfor med min baggrundsviden, og derved kan jeg kalde disse 2 plakater for troværdige i forhold til det jeg bruger dem til. Det jeg så med min baggrundsviden får ud af det her, er at jøderne de bliver fremstillet som landsforrædere, og der bliver vist hvor stort et had der egentlig er til jøderne fra tyskerne, og hvordan fremstillingen af dem bare er et stort had, intet positivt er fremstillet ved dem. Og som jeg så kan se på bilag 1, der er det helt præcis, jeg kan se de landsforrædere arbejder sammen med Sovjetunionen. Og så der går den så videre til, at de er skyld i krigen, og det er det den ild her, den symboliserer. Den symboliserer, hvordan at der er krig og kaos, og lige over den, der er jøden, som så er skyld i det hele. Og det kan vi jo sige, det er jo utrolig negativ en fremstilling. Og man kan også sige, at de bliver fremstillet som syndebukke. Derved er det jo så, at jøderne er syndebukke for det tyske samfund. Herfra går jeg så videre til mit analyserende spørgsmål, som er: hvilke retoriske virkemidler blev benyttet i Hitlers tale, og hvad var deres effekt? Altså Hitler starter ud med talen med at være meget beskyttende, og starter med at tale om, hvordan hans egen indsats i forhandlingerne, hvordan han virkelig har kæmpet for at få de forhandlinger i gang, men det var en umulig opgave for ham. Han taler direkte til folks følelser og bruger derved patos. Han siger også, at han er den eneste, der har kæmpet, så han får også deres sympati. Herfra ændrer han på et tidspunkt tonen og går fra at beskytte landets indsats til at give de andre lande skylden, hvorfra han så går videre til at tro. Og til at besvare dette spørgsmål har jeg brugt Adolf Hitlers tale Address by Adolf Hitler, Chancellor of the Reich, before the Reichstag. Og jeg har lavet en meget dybdegående analyse af Hitlers tone, og derved har jeg fundet frem til hans intention. Og min konklusion på det er så, at Hitler han starter med at skabe en masse troværdighed og sympati ved at sige, at han arbejdede helt alene. Herfra skynder han sig så at gå videre til at sige, hvorfor de skal i krig med de andre. Og der bruger han så den sympati og troværdighed, han har opbygget igennem starten af talen til at gøre det hele okay. Og derved gør han, at Tyskland bliver sat til at være det gode, fordi at han siger, at det hele er selvforsvar, mens han sætter de andre lande til at være det ude. Herfra går jeg så videre til diskussionen, som er, hvorfor virker kommunikationen? Her har jeg så mit tredje bilag, hvor vi så kan se arbejdsløsheden. Vi kan se, at arbejdsløsheden den går fra laveste værdi på 14% helt op og ramme op omkring de cirka 32%, hvor den sammenlignet med i dag ligger helt nede på 4,7%. Sammen med den her høje arbejdsløshed kom jo det, at de tyske borgere blev helt ekstremt desperate. Og det gjorde så, at Hitler kunne snige sig ind og bilde dem alt ind. Han kunne manipulere med dem, fordi alt hvad han sagde, det var det, de havde lyst til at høre. De havde desperat brug for at komme videre, få løst denne krise og komme ovenpå igen, og det var det Hitler han lovede og talte så flot om. Og altså for at besvare dette spørgsmål, der har jeg jo gjort brug af dette bilag, og så har jeg gjort brug af min danskfaglige analyse, hvor jeg så, men dette bilag, det har jeg brugt som levn, for at jeg kunne sige noget om samtiden. Dog skal jeg være meget opmærksom på, at det er en ekstremt gammel graf, og derfor kan jeg ikke være sikker på, at den er helt præcis, da målingerne i den tid ikke var helt præcise. Men
Det er så heller ikke helt relevant, at de er præcise, fordi jeg bruger ikke tallene, de præcise tal. Jeg bruger det mere som en helhed, der viser, at der var høj arbejdsløshed. Og det var der jo, selvom det ikke er sikkert, det præcis var 14%, der var i 1900. Og så her i samtalen, der vil jeg gerne komme ind på, hvordan at det her det kan lægges op af mine andre AT-fag.